Lasse, hvad så? Har jeg tænkt det nok? Kunne spå lortet. Hej Lasse. Mig Natalie, vi har glædet os. Hej Sebastian. Hold kæft, hvor I hurtige. Hej. Fuck, hvor I lækre. Så er vi klar til at spille igen. Jeg blev Jeg skal lige hente mine briller. Ja, god idé. Vi har fjernet alt det fra i går. Kender coach. Hej. Bibo BJ. 4, 5, 6, 3, 5, 6. Tusind tak for dit follow her for 2 minutter siden. Det er mig. Hvem fanden er mig? Men hej alle sammen. Hold kæft, hvor I hurtigt så kom ind. Hvordan har I det? Og ja, igen, tusind tak for dit follow. Hvis jeg ikke fik gjort det tydeligt nok. It's a fornøjelse to have you on board. Altid sådan. Jeg blev simpelthen nødt til at spørge, hvem er du? Bibo, BJ. Emil Pejsen run. You know what it is what it is. Emil Pejsen. Har vi taget mig til spil? Mhm. Thank you. Det er Starfan. Hvorfor har du så mange kontorer? Hvad så? Det er Starfan. Hej, Staffen. Har en til telefon, en til PC og en til iPad. Det er fucking certified gooning, det der. Det er socialt acceptabel viewbotting. Så jeg spiser for gains. Hvad for en kartoffel? Hej. Det er dejligt, du ser med, Staffen. Og det er også dejligt, at alle andre gør. Har I det godt? Har I husket at få jeres måneder? Har I trænet? Har I spist? Har I drukket? Har I... Din computer er langsom. Ja. Man skal også lige låne den hele verden op. Det er også rigtigt. Multiplayer? Jeg har invited dig. Yes. Vi er klar til... Sonne, lad os lige kigge på dine settings. Jamen, så gør vi det. Vi kigger på mine settings. Ej, du smasker ind i mikrofonen. Uha. Gå ned. Okay. Altså, hvor langt ned? Herned. Op igen. Så snakker jeg med Asterion imens. Ja.
kan du tro, jeg har. Yeah, DLSS uses AI super resolution to provide the highest possible frame rates at the maximum settings. Er der andet, jeg skal gøre? Looks like someone wanted to bury their secrets. Må jeg tage den der Book of the Gods? Eller Book of the Dead Gods? Hvor er det i stedet for? Ej. Kat, da du spurgte her tidligere, om vi skulle streame i dag, ikke? Lasse, han skrev på minuttet, du spurgte. Han skrev stream 2:48. Det er sjovt. Fuck, for sjovt. Lige under, hvor du skal der stå... Opscaling mode skal der stå... Hvor der skal stå quality. Okay. Den er sat nu. Det er alt. Nå. If not over, then through. Jeg har stadig 25 fps. Men det føles hurtigere. You know? Ja, jeg tror, det er det. Okay. Entire pantheons have dwindled and been reborn. I succeeded. You're the best. Så. Lad os klikke G. Get out of here. G to get out. Ja. Mangler vi så mere herinde? Vi skal snakke med ham her, skelettet. Nå ja, det er rigtigt. Det gør du. Jeg gør det. Ja. Something over there. Something over there. Jamen, er det fordi, at I ikke får et godt billede på stream? Du siger det. Fordi 30 fps, men det føles som om, at To hide det from er the sarcophagus. langt over for mig. Now, we'll we Sådan her. Jeg speedede bare lige der. Nice. seems simple Sophie. enough. Let's get going. Yes. Vi skal i hvert fald til camp. Fordi at vi skal heal op. Men vi skal også klare de der Vi er goblins. snart i nyt level. Ja, så jeg ved ikke, om vi skal nakke de der goblins først. Det synes jeg næsten, vi... Altså, sagde du ikke, at vi skal gå efter at komme i level for at undgå at... Jo, det er rigtigt. Og vi er altså snart i nyt level. Ja, Prøv at God kigge på vores bar. det er du fuldstændig ret i, skat. Hvor du går hen. Nå, derovre. Ja. Det var lige min karakter, der autorunnede hen til Shadowheart. Lizelle has a dangerous look in her eyes. Jeg skal se. Det var bare... Nå, Hun ville bare sige, Lizelle is a dumb bitch. Nå. Okay, jeg går ud nu. Yes. Du streamer jo i 10.080p 60 fps. Så det er bedre, hvis du rammer de 60 fps. Okay, så det du siger til mig, det er, at jeg skal faktisk gå ned i... Måske... Så skal jeg måske sætte den til lavere. Jeg prøver at sætte den til high, så. Der er stadig 25.
Jeg ved ikke, om det... Galt. Nå. Det føles rigtigt nok. Jeg tror, vi skal op her. Jeg tror, at det er den nemmeste vej. Nå, jeg har fucking ødelagt min ed. Ja. Så skal jeg jo betale 1000. Mio, hvor mange har du? Jamen, Hvad er det for en udbud, du bare kan betale til det? Nej, men så er det fint nok, hvis du bare... Nå, ja, det gør man også i, i sådan en katolske kirke. ja, præcis. Ja, Og du har sønnet. Pay up, ja, bitch. Hvad, det bliver 200 kroner, så det er sgu fint nok. Det bliver 200 kroner, så skal du bare lige lade som om du har det skidt. We should check it Ja. out, but be careful. Ja. Havde du så Uden ikke... at sige noget. Jeg havde mad i munden. Jeg skulle lige så sige det. Ej, Okay. nej. Så vi stealther. Vi splitter op. Så du og jeg, altså vores karakterer, går herhen. Eller ikke herhen, undskyld, jeg mener herhen. Ja. Jeg så ikke, hvor du stillede den der ting. Nej, ja. Og så får vi Shadowheart og Astarion til at være her i busken. Can't afford to fail. Need Okay. press onward. Den visker lige. Time to kill. Time to kill. Time to kill. Nu er jeg cheeky. Tror du, vi provokerer cutscenen, hvis vi går op i den busk i stedet for? Ja, måske. Skal vi Jeg ved tage ikke. chancen? Start cutscenen. Ja, jeg gør det. Altså, du vil starte cutscenen, uden at vi er med i combat, eller hvad? Okay, det gjorde du. Godt. Så går jeg da også op med Shadowheart. Kan du rykke lidt mere? Sådan. Cutscenen er... Nej, den saver nu. Okay. Okay, og så skynder vi med vores karakterer, og så... De skal ikke stealth. Wonder if the gods Vores are watching karakter. me. Ja. Lukas, jeg er ikke klar. Lukas, jeg er ikke klar. Nej, det ved jeg godt. Cutscenen startede. Cutscenen startede. Okay, men vi har den. Ja. Power. Power. We got this. What's going on? Goblins are on our Nej. tail! Open the gates, Zevlor, now! You let goblins here? Where is the truth? Got this. Please! There's no time! Please! Hader ham. Ej, jeg hader ham faktisk ikke. By the nine hells! Open the Spændende, gates! det her. Nej, nej, hells. Cannon! No! Shit! Form a line! Damnable roach! Wait. Provoke the blade! And suffer its sting. Han plejede ikke at være der. Jo, han har altid været der. Nej, hvad? Ja. Nå. Det er fordi i sidste round, der spillede jeg Will. Astarion og Shadowheart er med. Men det er din karakter, ikke? Nej. Skal vi bruge det til noget, at jeg Ja. ikke er med? Snig ind. Og se om du kan få advantage på en af goblinsene. Altså, så jeg sniger mig rundt om her, Lukas. Kig. Nej. Eller jo, der er rødt overalt. Ja. men Jeg kan godt komme den anden vej, Lukas. Se herover. Eller jeg kan sneak på den der. She's Men du skal bare learning. ikke- Lukas, du skal ikke slutte nogen stur. Nej. Det er kun dig, der spiller lige nu. Godt. Fordi det er Astarions tur. Godt. Jeg tror, det er fint, jeg rager. Nej, lad være med at rage.
Kun rage, når du er i selve combat. Sådan! Fuck ja. Ej, Nice. hold op. Fik ham lige helt der. Mhm. Pissefedt. Her ser I, hvordan en dedikeret slagplan fungerer every time. Kan han assassinate? Nej. Pis. Kan du gå ind og skubbe? Eller Jo. for fall damage? Jeg elsker Søster Shuff. Det er fucking sjovt. Jeg kan prøve at skubbe ham ned til mig. Mhm. Hvorfor er den rød derude? Det ved jeg sgu ikke. Ej, hvor mærkeligt. Det er sådan lidt underligt. Ja. Nå, så det kan vi ikke desværre, I guess. Ellers så skal du gå lidt mere professionelt. Jo. Sådan. Ja tak, nu er hun Okay. nede ved mig. Nej, men det er fint, for nu er hun nede ved mig jo. Ja. Sådan der. Og Zephyr, han rallyer. Det er godt. Ej, selvfølgelig er jeg til allersidst. Ja. Yeah. That's fucking whack. Okay. Den eneste, vi skal sørge for ikke dør i den her fight. Okay? Det er Aridin. Hvad er det? Det er ham der. Ja, Ham der jeg er ser dickheaded. Jeg ved det. Hallo? Bror. Han har den. Det er så fint. Yes. Okay. Og så skal vi sørge for, at... Har du fået 2 skærm nu, Vesti? Fuck, hvor lækkert. Sindssygt. Er det så samme skærm, så du har sådan 2, altså sådan kæmpe store curved screens? Okay, hun ville også bare gerne dø hende der, hva'? Så. Hvorfor har jeg ikke nogen action? Det er fordi, at det er stadig, vi kører på den samme tur lige nu. Nå. Ja. Du skal tænke på, at du bare fik surprise. Nå. Dog ikke. Okay, hvor stor er den anden skærm? Er det sådan en klassisk skærm, du har fået så? I don't know. Kan jeg give hende fall damage, tror du? Det tror jeg. Sådan. Hey. Men nu har jeg selvfølgelig skubbet flere ned til ham der. Ja. Aaron. It is what it is. It is what it is. Jeg sidder lige og tænker. Ja. Swift as my feet can carry me. Det er sygt træls, jeg ikke har... Mangler virkelig ikke særlig meget til næste level. Ja. Du mangler mest, eller din karakter? Ja, min karakter mangler. Jeg tror, jeg har nogle potions, der gør, at jeg får 2 actions. Ja. Okay. Så... Du må nok lige hjælpe ham der, så. May the gods take you first. Nice. Et liv. Og en af de 24 tommer. Okay, godt så. Sindssygt. I'll bleed every last one of you! Var det dig, der healede? Nej, det var NPC, der kastede en potion. Ej, okay, nice. Hvorfor mit kamera så fucking mærkeligt nu? Okay. Hvad?
hvad er knappen for at fikse et kamera? Nu har jeg fugleperspektiv. Hvordan fuck er det nu, det er? Sådan. Det er O. Okay, super, super, super. Tak. Men mega lækkert, du kan have os på... Du kan simpelthen lige have os på siden af jer det hele. Sindssygt. Mega fedt. Det er hyggeligt, vi ser noget. Mm. Men I har ikke fået svaret på, venner. Hej, det er godt. Det var måske fordi jeg stillede for mange spørgsmål på en gang. Jeg tror også, jeg stillede sådan spørgsmål i forhold til kost, og jeg ved ikke hvad, på en gang. Sådan. Fedt. Kan det her blive et run, uden der er nogen, der dør? Sindssygt. Det kan det blive nødt til, fordi vi er på Underworld. Okay. Det er fordi, vi får alligevel et long rest efter den her fight. Er vi ikke enige? Vi kan jo lige så godt bruge alle vores spells. Jeg tror i hvert fald ikke, vi... Altså, jeg tror ikke, vi kommer i level efter det her. Behøver vi så et long rest? Får vi så ikke alt tilbage? Det er rigtigt. Der er levelet i hvert fald op. Så jeg tænker, at Fedt. jeg har det godt sådan. Dejligt, Lasse. Skal der ske noget spændende i dag? Ja, du er stadigvæk på din... Fall by my hand. Nu er du færdig med Baldur's Gate. Men betyder det ikke bare, at du skal starte et nyt Baldur's Gate run? Er det ikke bare det betyder? Critical miss. Vi skal... Hvorfor? Nak ham nu, mand. I stedet for. What the fuck? Nej. Ej, jeg skal lige have en pause, inden jeg starter igen. Jeg skal til at spille God of War Ragnarok. Det er også et fucking klassespil. Ikke selv spillet det. In mind. Men God of War-serien er elitespil. Det er til gengæld der, hvor jeg har fået rigtig meget inspiration til for eksempel D&D fra. Og har du stadigvæk en god måned? Kan du ikke det? Kan du nakke bugbearen? Okay. Det er også godt, det der. Ja. For det er Zefler, han nakker jo en af dem nu. Det gør han jo. Ja. Der er no way, de ikke... Ja. Ja. Præcis. Og så... Sådan. Og nu er det din karakter. Ja, jeg tænker, jeg skal over til. Sådan. We did it without anyone dying. Lasse. That was the Vi last. levelede alle op. Inside! Det var virkelig svært. Vi levelede. Open the gate! We leveled up. Oh, girl, that was sweet. Nice. Skal vi lige... Jeg looter lige. Ja. Så begynder jeg at level up imens. Ja, god idé. Så jeg coach med. Og vi har ikke coach med. Fuck. Er Emil på? Very well. Jeg skriver lige til coach. Hej coach. Natalie har brug for dig. Nej, men hej. Kan du huske, hvad for en subklasse jeg skulle vælge? Nej. Berserker? Open up. Jeg tror, du skulle vælge den der giant der. Hallo? Hej, smukke. Hej. Hvad for en subklasse? Hvad for en subklasse var det? Natalie, hun skulle vælge igen. Path of the Giant. Okay. Giant, super. Vi håber ikke, vi afbryder dig i noget. Nej. Jeg sad bare og så en YouTube-video. Okay. Går I i gang nu, eller hvad? Vi er i gang. Nå. Ja, okay, jeg skulle ikke lige se det. Det er også fint, Emil. Men dejligt, hvis du kommer ind. Hvis ikke, så er det også fint. Jamen, jeg har bare ind og joiner nu i hvert fald. Nice. Fedt. Vi ses derinde. Lasse, du skal lukke røven. I kan gøre det uden ham. Det tror jeg simpelthen ikke på. Nej, det er i orden. Tak for det, Emil.
Nu skal jeg level op. Hvad gør vi lige med Astarion? Astarion, han skal være... Okay. Nu skal jeg lige... Jeg kommer lige hen og kigger. Ja. Hvad skal han være? Jamen... Men hvad skal han være, Lukas? Havde vi ikke aftalt det her på forhånd, så skulle du ikke... Nej, vi har ikke aftalt på det her på forhånd. Det er jo coach, der skal sige. Jo, vi havde! Coach, han kommer. Ja. Coach, han kommer igen. Ellers så kommer han med den kommentar, der redder os. Er det ikke fjernet smite spells? Jeg husker, der var 5 smite spells. Det kan godt være, du skal komme ind igen. Bare lige for at fortælle Natalie, hvad Astarion han skal være. Det er enten swashbuckler, eller så er det thief. Jeg tror også, det var Thief. Hallo? Hallo. Halløj. Altså, What no one... det kommer an på, hvad det er, du gerne vil køre ham som. Hvis du gerne vil køre ham som for eksempel det der med, vi snakker om med dual crossbows, så skal du køre ham som thief. Okay. Okay. Jeg ved ikke, hvad der er Det er bedst. Det er det der sjove noget, hvor du skal I sådan mean- stealth, og så skyde sneak attack. Piu, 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 piu. Nå, men det vil jeg gerne. Så er det Ja. Thief, eller hvad? Ja. Ja, så det er altså det du gør til at starte med ham, det er, at man kører ham vist som, jeg tror det er, eller nej, det er thief til at starte med, og så vælger du lige et par levels i fighter. Okay. Og så når du så har gjort det, så kan du bare spille ham som en, som du egentlig har lyst til. Okay. Super. Men jeg tager Thief nu, i hvert fald. Ja, Yes. Tak. og sådan du, hvad var det du kørte din karakter? Det var Shadowheart. Sorgadin. Og Ja, så... din karakter, og så Nå, Shadowheart Shadowheart, som Death ja. Cleric, ikke? Ja, Death Cleric. Jeg tænker, at I kommer til at storme det fuldstændigt. Og nu så jeg lige en video på det der Path of the Giant der, og det ser så sjovt ud. Jeg glæder mig så meget til at se dig få det spark der, du kommer til at få. Jeg glæder mig til det. Det bliver super godt. Nå, good luck. Thanks, buddy. Hvad kaldte du ham lige? Buddy. Nå, What the fuck did you just call him? hvad sagde du? Nå. Men hej så, what now? Want, I don't know. Velkommen til. Sorry, jeg ikke lige fik sagt ordentligt godnat. Eller ikke godnat. Ordentligt hej. Så jeg fik ikke lige sagt godnat. Ja, vi var lige... Jeg respekterer Emil rigtig meget, så jeg prøver at lytte til, hvad han siger. Fuck dig, Lasse. Sådan rigtig support her. Vil du, eller skal jeg snakke med Zeflon der bagefter? Emil har skrevet, tror også, du tænker på Banishing Smite som det sidste smite. Ja, lige præcis. Det var bare noget, der var... snakke med Zeflon. Ja. Men skulle vi lige stjæle fra ham også bagefter? Ja. Det kan vi godt gøre til at starte med. Det gør jeg lige med Shadowheart, så. I must keep going. Ikke Astarion? Nej. Jo, vi skal stjæle med Astarion, men jeg skal... Det er fordi, jeg skal have et insight check, der succeeder, og hun har den højeste wisdom, You altså led alle them sammen. straight to us, and you let them take the druid too. Unbelievable! Ej! Det er bare min fucking karakter. I'll see much bloodier battles than this. Consider yourselves lucky. And who the hell are you again? Show some respect. This man saved your pathetic life. Well, I didn't ask for any goddamn help. Please, you were begging me to open the gate. Anything to save yourself, you coward! The human's Hey. eye twitches. He's about to blow. With a thunk, Nej! the armored man collapses, Og? unconscious. Enough. Enough. The goblins have found us. No doubt Nej. the beast will be Not back. part of the We need to plan. pack Not a part of the plan. Holy fuck. Vent, Lukas. Nej. Jeg tænker, om du kunne blive i dialog med ham, og så kunne jeg What? bare... Kan du ikke gå ind og snakke med ham, og så går jeg hen med Astarion bag ved ham? Jo, god idé. Ja, snak til ham. No harm in a little conversation. Now that's settled.
Sådan. Thank you Ja, og du, for your help out there. I'm Zevlor. Jeg kan ikke pickpocket. Hvorfor kan jeg ikke pickpocket? Jeg tror, du skal stadig først. Nå. Ah. Er det handskerne? Ja. Vi har et forsøg. Og nøglerne? Okay. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Du skal væk med Astarion. Du skal ud af byen. Du skal ud af porten. Ej, hvorfor er jeg bange? Jeg kan bare se Astarion, der bare løber. Du skal længere væk. Jeg skynder mig! Han står bare stille der på min skærm. Well met. Getting out I of the should warn city. you. Han er en sådan fucking rotte, ham Zefler. Løb! Whatever your business, I'd see to it quickly. Så, The jeg er ude af druids are byen. forcing everyone out. This attack will må only jeg godt få ham med strengthen igen? the resolve. Ja, vi skal lige... I have no quarrels with the druids. There have been several attacks by different. Og det har vi set der. accounts Det har vi set. But we'll be slow. Jeg Perhaps siger, you jeg could må komme ind persuade igen. her. Ja. For more time, you'll find. Må Nice. han det? Nu må du. Ja, nu kommer han i hvert fald løbende til mig. Fordi jeg groupede ham, så kan man bare se ham komme løbende in the distance. Someone's been in my pockets, siger Zefler. Oh, who might that Løb. be? Okay, nej. Du kom tilbage. Løb! Kom tilbage. Galaxy suspicious. Wish to live in more What interesting times. happened here? First, I don't know, I man. damn near die at the hands of goblins. Then, a foul blood takes his frustrations out on me. I'm done with this hellhole. Oj, dun. Those two must have Altså ham der, Aridon, han er fandme også en fucking rotte. Nå, nu skal vi op og redde hende der tieflingen for Bugbearen. swift Yeah. as my feet can carry me. Og det skal vi gøre, uden hun bliver assassinated. Jamen, skal jeg så ikke lige sneak, og så... Ja, vent, Lukas, stop med at løbe, Jeg sneak-attacker ham med Astarion. Waste a step. Lukas! Jamen, jeg skal start combat. Best be on my way. Hvorfor? Fordi ellers så dør hun jo. Nå. Han er surprised. Sådan der. Åh. Okay, men hun døde ikke. Okay, godt så. Sådan. Succeed. Altså, er Astarion med? Ja, han er. Ja. Vi var fucking langt væk. Can't even catch my breath. Det var fordi, du skulle løbe. Jeg skulle, ellers så havde han jo slået hende ihjel. Okay, fint. Nej, men jeg siger ikke noget. Okay, men jeg krittede alligevel. Det var en smite. Men jeg gider ikke, at det var en smite. In case jeg skal bruge spelslatten. Fanden da. Ah, kan jeg dash som en bonus? Det er fedt. Det er simpelthen nice. Sådan. Get murdered. Get murdered. Og jeg snakker nu med Good hende. timing. Yes. Never been much of a fighter, so wrestling a bugbear would have gone. Holy. But you're not here for heroics, are you? Avernus's stench is all over your skin. Let me guess. Your devil mistress sent you to get her soul coin back. Too bad. I earned it, fair and square. Paladin. The path I follow is far more noble. If you possess a devil's artifact, you should leave it in my charge. I'm going to be chased all over Faerun Skal for du this tage dem, der damn står Paladin coin, på? aren't I? Nej, Fine. men... Take it as a grudging payment for the rescue. Now leave me in peace. A soul coin, true to its name, holds a mortal soul inside. Tak for dit follow, bro. Hills is very What? valuable Altså, hvordan... currency. What now? What now? And I don't know. What now and I don't know. Det er sådan, man siger det. Det minder mig om verdensmænd. What now, woman? What now, woman? What now and I don't know. Præcis, bror. Hvordan har du det, Fister?
Sådan der. Sådan der. Ja, velkommen til. Du ser et run, honor mode, hvor jeg har mistet min path som første fight. Christ. Det var en fejltagelse, vil jeg gerne indrømme. Nå, så skal vi ned og sælge, right? Ja. Og så skal vi snakke med hende der, motherfuckeren der. Helt fint. Dejligt, bros. Det er sådan, det skal gøres. Lige præcis. Lige præcis. Spiller du selv Baldur's Gate? Fordi du skal, altså, det er ikke for at blære mig vel, men altså sådan, jeg er jo faktisk en veteran. Natalie til gengæld. Vil du uddybe din Baldur's Gate karriere? Nej. Nej. Ja, nej. We learn as we go. Refugees. Okay, vi smider de ting, som... jeg har ikke rigtig. Ja, 600 timer. Okay, fister. Fair nok. Så siger jeg ikke mere om Nej. hvor meget jeg har spillet. Vi siger ikke mere. Jeg troede mine 350 timer var meget. Lukas, jeg har en scroll of Frey of Enfeeblement. Hvad er det? Enfeeblement, jeg tror det er sådan noget, så slår du dem eller et eller andet. Weaken a foe, they deal half damage with weapon attacks using strength. 10 turns. Men hvad er en foe? En foe, det er bare en enemy. A foe. A foe. Nakker basically deres strength. Okay. Ja, det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide. Det kan vi lide. Vi vil gerne have deres strength af lige 0. Ja. Er vi enige? Ja. Ja, vi er. Ja. Det er sindssygt, hvor god du er til den der stemme der. Den er sød. Hvad så? Hvad? Du gaber. Ja. Ja. Jeg synes bare, det er så kedeligt, at man skal sælge. Det er rigtigt. Af alt det, vi kan lave i Baldur's Gate, så er sælge nok det, der er... Ja. Her har vi den. Ring of Flinging. Den Natalie. Thank you. Og... Har du lyst til at farve dit udstyr? Nej. Okay. Det er ikke noget, du skal bruge penge på. Den er sjov. Den er fucking sjov. Nå, men så køb den. Nej, altså, jeg tror, det var til ringen, han sagde. Nå. Ja. Vi skal have balance offer. Okay. Jeg kan godt bare lige tage den her. Sådan. Balanced. Bum! Sylvanas, God. Så vil du ringe over til mig? Jeg giver ringen til dig. Og så giver jeg dig en crossbow og Astarion en crossbow, som jeg synes, I skal have på. Nu kan jeg igen ikke få lov til at sende til camp. Jeg synes fjollet, jeg ikke kan det. Men er det bedre, at jeg bruger en crossbow? Ja, den er light crossbow. Ja. Den er bedre end den bue, du havde før. Jamen, den er jo ikke bedre til min Barbarian. Nej, det er mere, hvis muligheden er, at du ikke kan komme tæt på, og du for eksempel skal skyde nogen med 1 HP. Så er det bare ligesom, du har muligheden for at gøre det, agtigt. Thank you. Yes. Kan du sende den der Nautiloid tank til camp? Det kan jeg satme ikke få lov til. Nice. Så jeg fikser lige min inventory. Sådan der. Nu ser den dejligt pæn ud. Og så er vi klar. Og nu skal vi snakke med hele byen. Hvorfor blev alle... hvad har jeg klikket på? Nej, hvad?
for alle gule. Det ved jeg ikke. Er der nogen, der ved, hvad commanden er til at få fjernet... Nej, men det er alt det, jeg kan sådan- klikke på. Ja. Nej, faktisk lige meget. Jeg har den lige nu. Okay. Jeg kan godt lide, at det er highlightet, hvad jeg kan klikke på. Hells. You can't just leave. They're kin. Jeg kan! Not gamble our lives. I will not our gamble our futures, life. on Det people er who are have. as good as Det er dead. have, det her. We must leave for Baldur's Gate at once. Can we all just take a Skal jeg moment, pickpocket dem, please? mens du snakker med dem? What's the point in blazing spells if we don't bloody use them? We should stay. Okay, These hvor good people guy are en run fighters. kører vi? We can help. Det gør Det, de da. det skal også lige siges, at what now and I don't know. Natalie spiller Dark Urge for første gang, og hun har ingen idé om, hvad Dark Urge er. Bare lige så du ved det. Where the weak have need, the strong have a duty. Stay. Just like I was saying, I don't want all these lives on my conscience. We need to stay. Zerg. Fine. We'll stay. If we survive, it'll make for a good story, I suppose. Thank you, I Roland. suppose. Det er lige gået op for mig. Jeg tror, Mikkels allerførste wizard hed Roland. Heroic and reeking of this place. I'll never get the smell. Ej, hvor funny. Nå, vil du have lov til at snakke med Will, eller skal jeg gøre det? Jeg vil snakke med Will, ja. Ja. Og det var så med Astarion, ikke? Go on. Give me a best shot. Hit me with your best Shot. Not bad. Roland er legit et pikhoved. Ja! Eller pikhul i starten. Men han redeemer ham selv. Han redeemer ham selv. I can't do it. I'm not like you. Umi, Oh me. I don't need... You just have to buy enough time to run. Come on. I believe in you. Og det her, det You var can kun... do this. Er det hendes første gang at spille Baldur's Gate, eller bare Dark Urge? Det er hendes første gang, hvor hun spiller Dark Urge. Men hun har spillet Baldur's Gate en del sådan on and off med mig. Sådan gennem det sidste år-agtigt. Yes. Vi har haft vores perioder i hvert fald. You're on the right path, Umi. Men jeg tror ikke, vi nåede længere Practice ind. what you've Nej, learned. vi nåede lige til Act 3, og så stoppede vi. Well met. The Og så kom der blade en of ny frontier patch, is at og så your spillede vi den. The Så kom der man's en ny smile patch, så bends spillede vi den. downward, and his thoughts become yours. Men det her run, The blade of frontiers Honor racing mode through plus the Dark wastes Urge. of Avernus. det er klart, vi spillede på. Just ahead, a Ja, nej, jeg ved diabolical intet om Dark figure, Urge. red skin, single curled horn, blazes with flame, Så jeg er bloodied spændt på great det her. axe held Ja. high. Hell's great fires. You were on the ship. Ship. Ja. Undskyld. Det er også bedst sådan... Det er også sådan, det er bedst. Yes. Jeg giver dig fuldstændig ret, Emil. Hun ved intet omkring Dark Urge. Ja, nej. Yes, and we both carry parasites. Doomed to shed our skin and become a lithid, or so the stories go. But we haven't sprouted any tentacles. Not yet, anyway. Could just be good luck. Glasset er I'm halvt not so. fuldt. Your minds collide once Vi har ikke more. fået tentakler, Will så... chases Det the er fiend okay. ignited with rancor. She is an infernal war devil. A threat to the living. Evil incarnate. Fucking Telltale Games, og man står og sådan skal lave en You saw her. en reaction. Advocatus Diaboli. Failed history. Oh. Minus 1 intelligence til alle. Så ved I det. Who is she? Her name is Karlak, an archdevil soldier I swore on my good eye to kill. I tracked her through the hells to the Mindflayer ship, but the damned Illithids infected me before I could end her. She's out there now, preying on the innocent. I don't kill her, she'll leave behind nothing but a trail of corpses. Let's join. Død over Karlak. Emil, for helvede. Nej. Let's join forces. I'll help you cast. Nej, det vil jeg ikke vælge. I'm looking to cure this infection. I suggest we partner up. Just so you know, my first duty as Karlak,
I'm oath-bound to go Emil er Will. I won't deny Hvad så, Simon? Jo, er I stadig i live? Det er vi. I'm up for the challenge. You've just Hun gjorde utilgivelige ting mod Funk. Jeg tilgiver hende aldrig. Ja. Simpelthen. Så Emil, han kan relatere meget til Will. a splendid plan. Ja. We'll talk more there. Mig som Will. Ja. Jeg ser det. Det der, du har mod Karlak. Ja. I've sworn on my good eye to kill her. I saw you. Det ligner A few hinanden også. words for the Ja. kids. Spare a story or two. Skal vi snakke med alle, Lukas? Eller hvad dit plan er? Nej, men vi skal lige ned og have nogle... Jeg skal... Lukas, Ja, du skal også ja. i det rum der. I det her rum? Ja. Jeg kan nemlig se, nu er hun gul, hende der sidder derinde nemlig. Nu kan jeg faktisk se ting, det skulle da mega fedt det her. Så fatter jeg det. Jeg skynder mig lige at ændre spells. Spells? Ja. Så hvis du låser op her, så kan jeg komme ind med Shadowheart. Med, eller hvad? ja. Altså, Så du skal sneak og lockpick. Vi ligner os hinanden. Hold da op, han har mange bonusser. Wits and blades always En sharp. 5'er, men en 5'er blev til 12. Success. Så. Jeg går væk. Need to keep going. Hvad du skal derinde? Stop! Det er fordi hun er blevet This hekst place is af off The limits. Hack. Leave. Men vi gør det bare lige hurtigt. Og ja, jeg har jo selvfølgelig ikke noget... Tak Emil. Den er god at lige have. Men jeg kan faktisk godt lide det, fordi at jeg er ikke sådan en erfaren gamer. Så jeg kan godt lide, at det faktisk har highlightet alt, hvad jeg kan You gøre. can stay. Just keep your hand. No need. Should be able to stand soon enough. Once this bloody potion wears off. I'm not. But the old lady, she warned me of side effects. Should. All right. Hvad fik du ud af det? Ja, så gør jeg lige sådan her. Jeg var bare lige too far away. Sådan der. Det er fordi hun er blevet paralyzed af... My foot. It moved! Thank you! Thank you so. Sådan der. Jeg ved, man skal nemlig hjælpe så mange, som man kan. Hvad mener du med hack? Der er der ingen hack i Groven. Jeg ved heller ikke, hvad du snakker om. Eller hvad jeg snakker om, for at være helt ærlig. Nope. Is that blood? Skal vi... No, never mind. Hvad skal vi? Vi skal... Farther can I go? Det er 2, jeg skal snakke med, og så er vi done. Okay. Så skal vi videre ned og snakke med hende der motherfuckeren der. Hende der i buret? Ja. Ja. Lige der. Snakker jeg lige med den søde dame. Auntie Ethel. Meget sød dame. Auntie Ethel will sort Let her fuss over you. sup at that and you'll feel right as rain, sweet. I'm sorry to go on about it, but are you all right? What is it, Petal? What's wrong? What is it, Petal? No, do you need any? Hey, bother. Huh? Nice. Hey bother. Hey bother. Hey, bother. Nej, der er ikke. Det var det. Nu skal vi snakke med hende der... med druiderne. Med druid? Goblinen? Nå, hende her! Ja, eller hvad? Det må du gerne, hvis du vil. Så kan du få lov til at bestemme, hvad der skal ske med hende. Må jeg det? Det må du gerne. Der er ikke noget forkert svar. Okay. You ain't gonna shoot me. Your hands are But shaking. please, remember you're not the only one in need. Your mind wanders. If the crossbow bolt shot
through her mouth, would she taste the metal before she died? Shoot before you lose your nerve, Dark Tiefling. hende der. If you ever had it to begin with. Kan jeg ikke fortælle dig, hvor ofte jeg har hørt den sætning? Emil. Først. Jeg tror, du har hørt den fucking mange gange. Hvad er smartest at gøre her? Skal man... Altså, goblinen har været med til at slå deres bror ihjel. Men det er by default. De hader hende, fordi hun er en goblin. Det er ikke nødvendigvis hende, der har slået ham ihjel. Nej, men altså... Men skal vi bruge goblinen til noget senere? Skal man bruge goblinen til noget, chat? Chat! Skal man bruge goblinen til noget? Ja. Chat, hvad gør vi med hende? Jeg tror måske, det nye Easter Egg soundtrack. Jeg føler ikke, musikken det lyder anderledes. Vi laver ikke en evil playthrough, tror jeg. Gør vi det? Nej. Det tror jeg faktisk ikke, vi skal redde hende. Eller skal vi? Nak hende så. Hun er jo en goblin. Okay. Man kan bruge hende til at komme ind i goblin-campen. Men kan vi ikke det, uanset hvad? Jo. Så skal vi bruge vores Illithid powers. Nej, men den... Den er svær, hva'? Det er rigtigt, men I kan alligevel bare gå derind. Vi kan gøre det, at vi redder hende. Bruger hende til at komme ind i campen. Og så ditcher vi hende, når vi ikke længere skal bruge hende. Så stepper jeg between the crossbow. Yes. Det tror jeg også, din karakter vil gøre. Yeah. Fordi det er ikke worthy. Nej, hun er ikke nødvendig. But even a pawn might be a mighty ally in the endgame. Ha! Jeg elsker den der. Take your shot. Go on. Den er god. What in every hell is wrong with you? Damn you. Damn it. Why do Okay, you det var ret care fedt if at a irritere goblin hende. lives or dies? A goblin prisoner. Her life isn't yours Not sure to I take. get that. The bars don't make her special. But fine. Whatever. Emil, han sidder og skriver DM's til mig. Hvad skriver han? Han skriver bare noget i forhold til... Han så bare kalder mig en klipfarmer. Men jeg er ikke helt sikker på, at jeg ved, hvad jeg har gjort for, at det her det skal være en klipfarm. Men i hvert fald, sådan der. Nu har vi reddet hende. Nu gør vi ikke mere ved hende. Agtigt. Okay, men skal jeg... Okay, så vi lader hende bare blive i buret? Ja, det tænker jeg. Fucking. Vi kan sgu da hoppe herned og så redde ham der Findal, hvis det er. Ja. Det var alt for langt. Hvorfor vil Astarion ikke med? Jeg har lyst til at bestille mad igen. Nej. We don't have money for that. Nej, okay. Det kan hvis der er en, der sender 300 kroner, så har vi altså... Det er sgu dyrt at bestille mad. Jeg klipper lige runen af her. Sådan. Nu skal vi ikke være bange for, at den her Guardian-statue, den flækker os. Okay. Hvad tænker vi straten er? Tænker vi straten er, at vi hopper ind på samme tidspunkt, altså så vi klikker set, og så hopper ind synkront, og så bruger Astarion from the sådan shadows til at assassinate en. Ja, det tænker jeg. Og så Shadowheart bare assisterer. Men hvad med, at vores karakter sniger op, helt op til det røde, og så Astarion, han skyder en pil? Det kan vi også gøre. Nej, men du skal sige, hvad du synes. Okay, det gør vi. Jeg synes, det lyder som en god idé. Og Emil, han siger, drik en potion eller 2.
Det lyder som en fin idé. Sådan. Okay. Altså ikke dig, bare mig. Ja. Og så snikker vi her. Ja. For så er vi tæt på. Grove's got to be full of magic. That's why I've been stabbing all Og så the med rats. Astarion, så skyder jeg en pil nu. Might be spies. Eller hvad? Ja. Can't have disadvantage. Hvad? Nå, men jeg er for langt væk. Du skal... Lucas. Jeg har ikke gjort noget. Nå, okay. Lucas! Undskyld. Nej. The enemy is surprised. Det er godt. Yes. Han kan så ikke mere Astarion, men han kan... Lad være med at tænke på ham, der er Warrior Gresh, der har 5 liv. Ham skal jeg nok med... Okay. Med Shadowheart. Og jeg misser selvfølgelig. Med advantage. Men skal jeg så nakke ham der Warrior Gesh? Ja, det synes jeg, du skal nakke ham. Hvorfor kan jeg ikke reach? Skal du bare gå over til ham? Kan du reach? For fuck? Stop. Crit! Jeg kunne slet ikke lige ramme der. Nej, det... Yes. Now the bonus actions. Ikke. Det gør. Jeg skal vel ikke heal Findale. Fordi så er der bare en større chance for, at han bliver assassinated, er der ikke det? Jeg skal lige huske på, om der er flere fights efter det her. Det er der ikke. Så er det normal tur. Let's go. Can Astarion knock Tracker? Kan du ramme derop? Jeg skal være lidt tættere. Ja. Hvorop? Her på toppen. Hvor jeg pinger. Target is too far. Men jeg kan godt prøve at gå tættere på og se. Ja. Vi spiller på patch 8, den nyeste. Vi lavede underrunnet efter release. Nej, den er for langt væk. Så vi har mulighed for swashbuckler og... det er for... Det er Mew. Det er fucking Mew. Men du nakker med Alinato. Vi synes også, det er mega nice. We like this. Natalie spiller den nye Barbarian class. Til all force. Jamen, vi glæder os fuck meget til at se den sådan in action. Jeg vil se, om jeg kunne få hende ud over kanten. Nej, det kan jeg ikke. Det havde ellers været sindssygt, hvis du var stærk. Ja, jeg vil se, om jeg kunne skubbe det hele vejen ned i vandet. Okay. Disengager den. Ja, det gør den. Nå. Ja. Det er goblin ting. Okay. Get fucked. Okay, fedt. Ja. Skub hende ned til mig. Nå, okay, lige meget. Skadet lige 26. Jeg har kun set folk spille den, men glæder mig til selv at spille den. Det kan jeg fandme godt forstå, dude. Den ser også og føles dumt nice med de nye. Let's get on with it. Sådan her. Hov. Nå! Later. Han stak Okay, bare hej, af. Hej, fint nok. Jamen det er okay. Jamen Hvad er det for en blå tynde, den der? det er bare en vandtønde.
Just check for anything useful. Okay. Skulle vi tage den med? Er det en god idé at samle på tønder med vand i, chat? Hvis der er noget, der brænder. Ja. Jeg hopper herhen selv og klikker på tabletten. Oh, don't hit me. Pis. Kas. Noget, du er tryg? Ja. I can tend Nå, to this. måske. Nej, jeg healer. Okay. What to do? Bah! Lukas! Du havde ikke trykket. Jeg havde trykket. Det havde du så ikke. Det kan du se, jeg har. Nå, der er en heroppe. Worth a shot. Du er ved at dø. Jamen, det må være, hvad det er. Jeg havde glemt den her op. Sådan der. Du døde? Ja, Nå. det er fint. Vi har... Skal jeg bruge min scroll igen? Ja, så skal vi have en scroll. Kan jeg nå dig herfra? Det er fucking pinligt, det her. Det er sygt pinligt. Worth a rummage. Bliver jeg ramt af noget nu? Nej, jeg har slukket for alting. Trap. Ja. Dirt Mount, hvad er der herunder? Har vi en skovl? Måske. Jeg har ikke en skovl på mig. Desværre. Nej, der er ingen af os, der har en skovl. Ja. Emil har skrevet, ej, I mangler at slukke den sidste. He learned the hard way. We did. We truly did. Nå, nu skal vi herop. Og min... Hvor op? Hvor jeg står med Shadowheart. Prøv at se min karakter, der bare løber op automatisk. Whee! Hold kæft, mand. Og så skal vi have Starion til at bruge sine thief skills til at unlock den her motherfucker. Disarm this heavy chest. Disarm. Disarm. I kan finde en skovl ude foran porten ved gruppen. Vi skal bare lige rende rundt og hente den. Den gerne være Dirt Mount, så I kan samle en op ved. Altså, kan Asterion fejle? Ja, det kan han. Ja, det ved jeg godt, han kan. Han kan glide på isen, det er, hvad han kan. Er det også være lockpick den? Nej, skal det? Ja. Lockpick. Succes for... Og så skal du bare loot, hvad der er i. Yes. Nej. Let's go. Very good, very good. Nu skal vi bare out of this cave. Og så lad os se, hvad folk de skriver. Så skulle det... Yes, det var den der skov, vi skal lede efter. Der var Astarion er cursed. Manden kan ikke finde ud af at stå på glatte overflader. Nej. Det er lige meget, hvor høje hans stats er. Men glatte overflader. Det er fuldstændig rigtigt. Det er så fucking sygt. Grunden til vores sidste spil fejlede så groft. Astarion, der glider. Jeg tror også, det var noget andet. Men det er sødt, du undlader det faktum, at jeg fuckede os op. Ja. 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 Hvor var det, den var, siger I? Jeg tror, han mener, at den er nede i selve sådan druid group her. Et eller andet sted. Okay. Men det kan vi tager det her først. Nej, ikke inden i den. Ikke inden i den, siger jeg lige. Det siger Emil. Nå, okay. Det er her udenfor et sted. Den er basically ude foran porten. Hvorfor kan jeg til ikke? højre for det der bjerg, I kan gå op. Altså her? Er det her, hvor du mener, Emil?
Hvor jeg er på vej hen. Nej, okay. Så det er herhen et eller andet sted. Hvor et andet sted, hvor 2 goblins står. Ja, okay. Et eller andet sted her er der en skov. Et eller andet sted her. Jeg holder alt-knappen inde. De sidder ikke fast mere, så jeg kan ikke se alt muligt. Nej, men jeg kan heller ikke... Skovl, altså. Hvor du pingede? Jeg pingede her. Så der er en skov et eller andet sted her. Okay, det er meget nemmere, at jeg bare kommer ind og forklarer. Okay, så der, der hvor du pingede første gang. Ja. Okay, der hvor du har campet nu. Ja. Ikke? Bare kør lige ud. Altså sådan over her. Ja, og så til højre. Mere til højre. Så er der en arkade der. Der er en skov der. Ja, Sådan. der. Exactly. Very Thank nice. you, thank you, thank you. Nice. Good luck. Thanks, love. Det var lige en gang tampen brænder. Det var det. Sådan. What now and I don't know. Han sidder også bare og tænker, endelig. Yes. Nu har vi fået alle partiet, som vi kan lige nu. Så tror jeg, at det vi skal, det er, at vi skal til Druid Grooven. Snak med hende der Korga. Vi burde nok ikke lige sådan... Burde du ikke hele lidt? Vi skal jo ikke kæmpe med nogen. Nej, okay. Og så tager vi long rest bagefter. Nej, vi skal ikke tage Harpy-fighten. Det er vi fuldstændig enige i. Men jeg kan godt forstå, at du siger det, Emil. Fordi at vi ved alle godt, at Lukas han sagtens skulle finde på det. Og så sige, nej Emil, jeg har den. Du forstår det ikke. Jeg hader det, for det er jo nok rigtigt. Well met. Is Nok? there anything you need? Act fast. Jeg sælger det hurtigt, og så kommer jeg. Bare lige fordi vi står her. Nå, han er ikke guld lige meget. Something over there. Haystack. I swear that ox's gaze is following me. Vi har sgu da en Speak with Animal Potion. Addressing me. A humble ox. How quaint. Fun fact om mig. Da jeg var lille, der var mit yndlingsdyr køer. Det er rigtigt. Der var lige det. Heal, ja, den er cirka level 4. Ja, vi skal i hvert fald ikke i nærheden af Harpy-fighten. Det er en ting, der er helt sikkert. Hunger jeg fik herre meget tæsk af den på et tidspunkt, fordi vi blev cocky. Ja, don't get cock. Don't use cocky. Be careful. There's more to you than meets the eye. Care to explain? No. No. You are incapable. Jeg glemte lige at skrive. Jeg synes, du skal persuade den. Come on, old chap. I'm a devil for gossip. Det synes jeg. Ja. Han er i hvert fald succeeded. Den siger alt til dig nu. Hvad? Sonne, cocky, betyder kæphøj. Jamen, jeg mumlede også bare en masse pis. I'm going to Baldur's Gate, with or without the rest of these poor sods. Now, that's all I... Okay. TikTok? TikTok?
Han var godt nok pissed. Skal jeg lige være nederen over for det barn der igen? Ja, det kan du godt. Natalie elsker at være nederen over for børn. I skal lave de børn være i fred! Nej! Hold out Jeg your vil hand, have Reggie. ringen. Let me show you something. Som bare overhovedet ikke er fucking noget værd, eller noget som helst. Slå de børn der. Nej! Jeg stjæler bare fra dem. Take this ring. It's lucky. Simon skriver dræbt dem. Call it. Heads or tails. Okay, alle er åbenbart enige om, at de her børn er mega nederen. Slå dem ned. Lad dem være i fred, monstre. Jeg er enig med Emil her. De er vitterligt bare børn, som er et resultat af krig og ødelæggelse. Ikke nok med det. Major racism. De orphans, som bare prøver at overleve. Exactly. You're getting paid in experience. Fine. Keep it. Astarion approved. Massive sådan W. De scammer. Præcis! De scammer! Ja, men prøv at høre. De er fucking 7 år gamle. I don't give a shit. Det er fucking crazy sagt, det der. De har tænkt Nu går jeg sig ned og at snakker med fucking druiderne. mig. Ja. Let my daughter go right now! She's a thief, hellspawn. De er nogen crazy. Børnesoldater er stadigvæk soldater. Okay, det er fucking... Let me through! Careful. I'll rip your damn Careful. Jeg elsker det, hans reaktion på det hele. Det er ligesom med ulvene i Twilight, når de bliver sure. Er ulvene i Twilight bare druids? Det er det sygeste, jeg nogensinde har hørt. Er vi enige, Emil? Enemy combatants. Holy fuck, have. Holy fuck, have. Give him a chance. You, get back. If it weren't for me, you'd be overrun by goblins now. Eller... I'm not looking for trouble. Can't you just let me by? No, and you'll find trouble all the same unless you get out of my sight. A moment, Giona. What? Oh. Super usel gruppe af individer, der er samlet her. You. Ja, enig. Enig. De klarer sig. De klarer sig. It's just a game. Jeg skal lige Og de har alligevel tænkt sig at pickpocket mig. Jeg skal lige scam Bollo. Sådan. Må man godt scam Bollo, så Emil? Og alle andre. Skal jeg pickpocket Bollo? Ja. Men Lukas, så skal du også lige... Nej, men der er en bjørn bag ved ham. Så kan jeg jo ikke... Du kan ikke lige skamme ham, eller stjæle de 717 guld fra ham. Hvad skete der? Hvad skete der? Nå, han kan bare ikke lide mig. Okay, men han kunne ikke lide at stave ind i forvejen. Nej, men... Du har fået nogle handsker, der gør, at du får +1 til Sleight of Hand, hvis det er. Dem havde jeg bare lige glemt. Dem havde jeg bare fuldstændig glemt. Også mig? Er det The Gloves of Power? Ja. Jeg prøver at snakke med ham igen. Pardon me. I must prepare to travel. Good day, my friend. Altså, vil du have, jeg prøver igen? Det kan jeg jo så overhovedet ikke. Wow, han havde succes med at hide. Nej! Okay, fuck it. Vi passer på. Ja, vi, ja, nej. Nu må det være nok. Ja. Okay, du snakker med eller... Hvad er det, vi skal? Vi skal op og snakke med hende, der synger. Ja. Don't mind
Kunne fundet him. Vi går op og snakker med hende, der synger. Alfira. Det kan være, jeg skal gøre det i stedet for jeg har nemlig karisma modifier. Den har han ikke også. Undskyld. Så lader jeg være med at snakke med hende. Nej, Så gør du. din karakter har ikke. Så snakker du. Alfira, ja, hun er så dejlig. Han skærer vores øjne ud. Oh. Jeg sagde det også til dig i går. Abort alle børn. Ingen undtagelser. Vi skynder os lige, fordi at, vi gjorde også det her i går. Critical suit. Det kører bare. Sorry. When is it on Spotify? That's the first. She was playing her lip. There was so much blood. And that's exact. Keep the loot. I've a long way to go. Nice. Hvad gør vi nu? Skal vi snakke med Koga? Yes, men først så skal du med Astarion åbne denne gilded chest. Ja. Because it has loot inside. Jeg kan ikke... Wow. Hvad foregår der? Ej, Wow. min skærm. Ja, din skærm, den poppede da godt nok lige off. Open? Ja. Eller lockpick? Lockpick, tror jeg det er. Your grace. Fik du noget? Ja. Nice. Loot that shit. It's so beautiful. Det er så fucking beautiful. Nice. Hvem er den hat til? Det er en bard hat. Det er ikke det, vi skal have på. Hvis du bruger Bardic Inspiration, så giver den sådan en ekstra heal. Men vi har ikke en bard i vores party lige nu. Vi kan give den til Volo. Det kan vi. Eller hvad? Men nej, det kan vi nok ikke. Tonight. Okay. Sådan chat. Ja, jeg ser alle scener med Alfira og Chris hver gang. How could you tell them? Det er sjovt. Jeg kan ikke komme ind, fordi already in use. Døren. Okay, that's fucking funny. Nu er jeg inde. Nå ja, by the way, GZ Emil, du har nu overtaget førstepladsen igen med at være top-kommentator på streamen. Elsker. Må jeg snakke, så jeg kan intimidere? Ja, go for it. De der rotter. I will Please. Death fights. You have milked their poison before. Deep Single poison. drop of it could What's the kill that actual girl. crime? You mean parasite? She eats our food, drinks our water. Altså, and det, still er det her Pernille Vermund? Come, Cougar. Do it. The snake's the death of a child. A timeless tragedy that never grows old. Det er jo så Barbarian Intimidation. Men jeg har minus fra Karisma. Men får du ikke advantage? Nej, minus 1 Karisma. Men plus 2 fra Intimidation. Ja. Advantage? Mhm. Nej. No. Kan vi rulle igen? Ja, det håber jeg. Vi ruller igen. Ja. Sådan. Okay, we did it. We did it. Hvem er den Arabella. sølle mand, der ligger på anden pladsen? Skal vi lige gå ind og se? Very well.
Jeg kunne se det her tidligere. Vi har reddet Arabella. Fuck yeah. Det kan godt være, jeg ikke kan se det lige nu. Jeg kunne i hvert fald se det her tidligere. Men jeg tror, at den, der ligger nummer 2, er Mooney Junior. Jeg går ind til hende der. Jeg havde aldrig tilgivet jer, hvis Arabella var gået bort. Okay, Shadowheart vil snakke med mig. So that's progress. I know that look. Nå, men så... I know that You're look. wondering why I was in pain before. Let's just clear the air about that now. It's just an old wound that hurts me from time to time. Nothing to be concerned about. It's nothing to do with the tadpoles, at least, in case your imagination is in danger of getting away from you. It's just... er lige kommet ind. Hold kæft, en timing. Ja, du er rykket ned på 3. pladsen med at være bit donator, og du er rykket ned på 3. pladsen med at være den, der har skrevet flest kommentarer. Og været mest aktiv. Snullemonker dominerer dig på kommentarer, og Have dominerer dig på bits. Quite a lot, if I'm being honest. But it always Pinligt. I can manage. Men sindssygt. Hej Mikkel, hvad så? Er det hyggeligt i sommerhus, eller er... Nej, I er ikke kommet hjem endnu, vel? I er stadig ikke i sommerhus. Positive. You can trust me on that. Og nu glemte jeg det så højt. Turn to other matters. Leaf. Leaf. Jeg snakker med Nettie. Ja. Det gør du. Så finder jeg den der lille kiste der. Så vi kan... Hører dog stadigvæk på subs. Oh ja. Vi fik 30 XP at snakke med... Oh no. Hvad nu? Jeg blev bare lige busted. I hvad? I er lockpick en dør. Er du i combat? Nej. Okay. Det var lige Jeg den. kommer ikke. Nej, det er fint. Den her NPC, han skal bare lige... Fucking flytte røven. Flyt dig nu. For helvede. Kan han faktisk se dig? Don't waste a step. Og Shadowheart. Off I go. I must keep going. Vi kommer ind til Nettie. Vi tager først vi tjekke ind som overspringshandling for speciale. Puha. I husker at crouch, når I lockpick og ting. Han er en usel NPC, ham. What the fuck, man kan også bare gøre det. Nak hele chesten, fuck det. Det kan man, præcis. Men du overlevede, honey. Skal vi tage den dagger, der ligger der? There's something in that vessel. Take a closer look. Ja. Vessel. Væsel. Ej, er der ikke noget interessant, man kan tage herindefra? Der må da være en eller anden secret. Jeg tror, vi har taget alle secrets. Jamen, på alle de her bogreoler. Coach. Stjæl alt det, der ikke er godt. Gotta get some money. Okay, altså ikke sidder for godt fast. Skal Asterion sneak? Det er rigtigt. Vi har brug for penge. Halsons pipe, den gemmer vi, når vi skal være sammen med Halson, fordi vi kan godt lide Halson. Vi elsker Halson. Alle mine homier elsker Halson. Halson! Jeg elsker dig, Emil. Er du også bare i gang med at loot? Ja. Ja, godt.
alt. Alt. Jeg er i gang med at loote alle bogreoler og sådan noget. Og så sælger vi det til dem igen. Vi kan bare sælge det til goblinsene. Og så sælger vi det, vi stjæler fra goblinsene til druiderne. Hvem er alt det, der er på bordet? Skal vi tage noget af det? Jeg tror, jeg har taget alt det der på bordet. Eller nej, alt det der? Jo, det tager vi da også. Og du havde også taget alt på bogreolerne. Ja. Yes. Ikke over i den her side, Lukas. Kig. Ikke den side. Jeg har nemlig taget derhen. What do we have here? Bare tag det hele, ja. Bottled. Nå, jeg tror, det var det. Okay. Sådan der. Jeg tror, det er et godt tidspunkt at til at lukke af. Okay. Ja. Fordi jeg skal til at gøre mig klar til, at jeg skal til en begivenhed her senere. Jeg skal ud og bowle. Bowle? Good run. Og vi kommer nok ikke til at streame i morgen. Så bliver det i hvert fald meget, meget sent, vi gør det. Ja. Men hvis vi har tid i morgen, så streamer vi selvfølgelig videre. Og overskud. Supply and demand, baby. Jeg håber, I hygger jer og får nogle dejlige oplevelser så. Det bliver godt. Det bliver godt. Så, safe game. Det var en hyggelig lille halvanden time stream. Det var en hyggelig halvanden time. Bye bye. Bye bye. Som Emil han skal. Jeg lukker lige spillet ned her. Sådan der. See ya everybody. Ciao ciao. Okay. Undskyld. God afslutning. Hej.